beste vriend Jens. Ja, en wat steunt jou altijd? Ja, steunt mij altijd. En ik zou hem via deze weg eigenlijk willen bedanken. Ja, heb je zoiets als je naar Jens kijkt van zo'n beetje dit gevoel? Want kijk ik naar jou, dan is er maar één en dat ben... Så til alting, men det går ondt. Tiden læger alle sår, siger de. Men hvornår er det? Hvornår bliver det? Sætninger fra i går i mit hoved. Jeg vågner op alene, der blod på min pude. Min sjæl er tom. Jeg havde aldrig set det her komme. Og selvom forholdet gik op og ned og frem og tilbage, som i samme gang, har jeg altid hævnet at være en gentleman. Men måske var den eneste, jeg ikke var det over for dig. Så det sover mig, jeg ved, jeg glemte at holde døren for dig til sidst. Kysser morgen før jeg gik. Glemte at holde liv i den gnist, som vi to startede. Og jeg gik nok lidt for meget op i byen og partes. Aldrig havde jeg troet, at du blev så frustreret over mig. Men du skrev for mig. Jeg hørte godt det du sagde til mig i går. Det var som om alt inde i mig stadig ikke forstår. Jeg kommer hjem i nat for at holde dig tæt og fortælle dig, at det her bliver det sidste kys. Jeg kommer hjem i nat, selvom jeg ikke er der, når du vågner mig. Baby, ved jeg det, hele bliver okay. De ting du sagde til mig kører rundt og rundt. Jeg ved at man kan vende sig til alting, men det gør ondt. Tiden læger alt sår, siger de. Men hvornår er det? Hvornår bliver det? Du kom ud af ingenting, men jeg tror jeg var parat. Da du fik noget frem i mig, som jeg troede jeg havde tabt. Så lød det flyde, tog en dag ad gang. Et billede i mit hoved af dig og mig sammen. For du havde alt de andre ikke kunne give mig. Jeg havde en fornemmelse af at du virkelig kunne lide mig. Så jeg fortalte hvad jeg følte, og at den her sommer kunne blive vores. Og selvom alle odds var imod os, fra drømmen til virkeligheden, før vi op til at blive ved. Jeg synes vi tog det meste med, men lige så hurtigt som det kom, var det væk igen. Og vi gik hver vores vej ud af Venation. Smukke ting går, smukke ting kommer. Og jeg faldt for dig den sommer, men jeg ved der var en mening med det ikke skulle være os to. Og du skal vide jeg godt forstår det du sagde til mig nu. Jeg kommer hjem i nat for at holde dig tæt og fortælle dig, at det her bliver det sidste kys. Jeg kommer hjem i nat, selvom jeg ikke er der, når du vågner mig. Baby, ved jeg det, hele bliver okay. Okay, jeg ved at det vil blive okay. Med tiden bliver det okay. Jeg er stærk nok til at komme igen. Okay, jeg ved at det vil blive. Du lytter til P7 Mix. Her kommer Radioavisen. Nuværende udenrigsminister Martin Lidegaard får hård kritik af statsrevisorerne i solcellesagen. Drabet på advokat Anders Lindeholt i går i Københavns Fogedret var planlagt, kom det frem i grundlovsforhøret i dag. Her er 23 Radioavisen med Christian Stockholm. Statsrevisorerne kritiserer skarpt, at Martin Lidegaard, da han var klima- og energiminister, ikke gav Folketinget fyldestgørende oplysninger i solcellesagen. Sagen handler om, at den nuværende udenrigsminister ikke oplyste Folketinget om huller i solcelleloven, inden den blev vedtaget. Det kom til at koste staten ekstra tilskud til mange anlæg. Han var forinden blevet orienteret i et notat, men de oplysninger kom altså ikke videre til Folketinget. Og statsrevisor Christian Jensen kalder sagen alvorlig. Som statsrevisor, der siger, at der er grund til at kritisere det her skarpt. Og det er en af de skarpe kritikpunkter, der er fra statsrevisorernes værktøjskasse. Og den er vi blevet enige om, at den er passende i den her lejlighed. Som klimaminister fik Martin Lidegaard en næse, men statsrevisorerne ønskede at undersøge sagen yderligere,
inklusiv det lovforberedende arbejde. Enhedslistens klimaordfører Per Clausen mener ikke, at sagen skal have yderligere konsekvenser for Lidegaard. Det er jo noget andet, hvis man havde påvist, at ministeren direkte havde vildledt Folketinget, og at han havde gjort det bevidst. Men det er der jo ikke tale om, så vidt jeg læser den rapport, der er kommet om, der taler om, at han i nogle tilfælde burde have givet Folketinget flere oplysninger på et tidligere tidspunkt. Det vil formentlig koste mellem 430 og 850 millioner kroner over 10 år at lukke hullet i solcelleloven. Daværende klima- og energiminister Martin Lidegaard siger selv, at han ingen interesse havde i at skjule informationer om mulige huller i solcelleloven. Det er ikke en sag, jeg er stolt over, og jeg vil gerne igen beklage forløbet. Derfor tager jeg også Rigsrevisionens beretning og Statsrevisorens kritik til efterretning. Naturligvis bør Folketinget altid informeres fyldestgørende, siger han. Dansk politi har i flere tilfælde strammet håndjernene for meget, kaldt hundene til sig for sent og undladt at fortælle tilbageholdte personer på politistationen om deres ret til at tale med en advokat. I få tilfælde har politiet uden forklaring nægtet den arresterede at få en advokat og lade denne være til stede ved afhøringen, selvom den anholdte havde bedt om det. Det fremgår af en netop offentliggjort rapport fra Europarådet. Og det får formanden for Folketingets retsudvalg, SF'eren Karina Lorentzen, til at reagere. Det er naturligvis aldrig i orden, at politiet nægter folk at få en advokat. Og jeg håber meget, at det er enkeltstående tilfælde. Men det er naturligvis vigtigt, at vi får rettet op på det. Og derfor forventer jeg, at politiet redegør, hvordan de vil følge op på den her rapport og sikre, at den slags ikke forekommer i fremtiden. Drabet på advokat Anders Lindholdt i går i Københavns Fogedret var planlagt. Det kom frem, da den sigtede for drabet blev fremstillet i grundlovsforhør i dag. Den 67-årige mand erkendte sig i retten skyldig i drabet og i drabsforsøg på faren til det 3-årige barn, som var omdrejningspunkt i den samværssag, som var omdrejningspunkt i den hovedsag, som skulle behandles i fogedretten. Den sigtede havde planlagt at tage sit eget liv, men det kom også frem i retten, at han løb tør for patroner. Det kan blive et politisk drama, når Margrethe Vestager sammen med sine kommende EU-kommissærer skal til høring i Europaparlamentet. I dag blev det klart, at høringerne begynder om 10 dage, og det er langt fra nogen given sag, at alle de 27 foreslåede EU-kommissærer rent faktisk vil blive godkendt af Europaparlamentet. Der er jo en tradition for, at parlamentet kræver et par ofre i processen. Dansk Folkepartis medlem af Europaparlamentet, Morten Messerschmidt, er ikke i tvivl. Det bliver svært for den kommende formand for Europakommissionen, Jean-Claude Juncker, at få godkendt sin kommission. Det vil være underligt, hvis alle de 27 kommissærer, der nu er indstillet som Junckers hold her, kommer igennem. Det er ikke den tradition, der er. Det er ikke den stemning, der er i parlamentet. Siger Morten Messerschmidt. Medlemmerne af Europaparlamentet her i Strasbourg har allerede kastet et kritisk blik på Margrethe Vestager og hendes kommende kommissærkolleger, og EU-politikerne har allerede en ret god idé om, hvilke kommissærkandidater, som risikerer at havne i vanskeligheder. Der er blandt andet den spanske kommissær, som er blevet indstillet til at have med energipolitikken at gøre. Rygtet er, at han først her for ganske nylig har solgt en anselig aktiepost, som har med de europæiske energiselskaber at gøre. Og det er klart, at det rejser nogle spørgsmål i forhold til hans habilitet. Udover den spanske kommissærkandidat, så nævnes også Ungarns kandidat som en, som kan få råd. Og det fortalte vores korrespondent Ole Ryborg fra Strasbourg. I nat tør der mest klart vejr, men i løbet af natten flere steder skyer eller tåge, temperaturer mellem 10 og 15 grader. I morgen tørt med en del sol, men først på dagen flere steder skyde eller tåge. Temperaturer mellem 17 og 22 grader og svagt til frisk vind omkring øst.